Hej vloggen, og glædelig 23. december. Hvis det er som om, at der er to af mig, så er det bare fordi, det er min søster. Nej, det er rigtig nok. Det er bare to af mig. Ellers så har I drukket for meget gløk. Hvor gammel er du egentlig, Christine? Gammel nok. Ja, og vi er ude, fordi vi skal fælde... Alt for gammel. Vi skal ud og fælde juletræer. Eller, vi skal forsøge, om vi kan få lov til at fælde juletræer, fordi vi har min søsters søn med, der hedder Alvin. Og det kunne være sjovt for ham, hvis han måtte fælde et juletræ. Så min far, han er lige inde og snakke med nogen derinde på den der... Farm. Juletræsfarm. Og der er også flot, der er flottere lys sådan her. Så det er sådan, det er det, vi skal nu. Jeg tror også, det er det, den her video kommer her til at handle om. Jeg har ikke fundet den vinder af den der konkurrence endnu. Det finder jeg, når jeg kommer ind. Det kan være, du skal hjælpe mig med det. Ja, ved du det? Hvad skal vi gøre? Du skal bare sige stop. Stop. Ja, ikke endnu. Stop. Nej, great job. Har vi en potentiel vinder? Jeg synes, den har. Ej, hvad sker der for det, Johanne? Der er jo ingen gren på. Halvdelen af det der juletræ, er der ikke nogen grene på? Det er da et løg. Altså den sidste øverste meter, er der ikke nogen grene på? Det er der ikke på nogen af dem. Prøv at se det der for eksempel. Det er da pisse lille. Den lille tyksak. Det er for åndssvagt, når jeg danser rundt om det. Ej, tænk lige hvor mange gaver der kan være. Det er også over for Martin, der på den anden side lige højere. Det er virkelig svært. Det er virkelig en svær disciplin. Tranejuletræet. Ja. Men I se, det er sådan ligesom sådan en... Min overhovedet ikke hippie-agtige søster ser, at der er traner, der danser. Danske traner? Ja. I stedet for bare sådan... Det er som man tager. Den er pæn. Den er pæn. Hvad siger du til den? Kan du gå med? Den er meget tynd, men det får I lov til. Den er pæn. Den er symmetrisk. Den er flot. Timber! Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open